der sidder og kysser på jorden. Den må elske dem. Nogen siger noget et sted. Hvem er du, når du sover? Jeg kan godt lide, at du kan se lys. Admiralens vinger. Der er noget flimmer på min nethinde. Det flyder gavmildt. Hvem ejer egentlig en dør? Jeg kan godt lide penge, man kan købe sjove ting for dem. Ting, jeg elsker dem. Jeg kan lide at gå gennem verden i kjoler og lys. Her på markerne. Min sko er ikke af den her verden. Jeg kan godt lide at huske den slags ting. Jeg kan godt lide guldsmedene og noget lys i dine øjne. Dine fødder er bare et helt vildt syn en morgen. Det er græsblødt. Here there's no fear, there's no longing. You make me beautiful, did you know that? It means alive and curious. It's like something in your eyes. It's like many things in the trees. The owls are luminous here. Something is like the elderflowers. It's in the fox pups. It's in the two apple trees on southern Fyn. I can't understand when something is small. There are always two, there are more than just more than one. A spider crawls on my finger. Something often passes through me. Someone is bigger than everything. Someone is drinking oranges from a carton. The elephant's tail is not a pencil. A neck is not a reed in the wind. Something ripples, clear as ice. Like the cattails, they exist. Something stirs in the wind. The sounds are clear in the pebbles. Graveling, gentle as light. Your hands are like the swallows, did you know that? They're like the sparrows right here. They're holding me. I like to remember that I'm not lost and here all alone. Mary, 80 år nordvest. Her i græsset. Hun står og er kuglet i det svampede. Hun er landet nu, hun er i Jylland. Det er morsomt, at hun ligner en ældre dame på en utroværdig måde. Det er den skrøbelighed i kraner. Jeg kan godt lide, at hun er sneglet og dueagtig. Der er fasaner og pindsvin i mange skovene. Jeg ved godt, at du har set det ske. Måger svæver tit over havene. Små edderkopper ved, de er glade. Long Island er et sted i krom. Hun bærer sit liv med helt andre organer end mig. Klokkeblomsterne. Cirkusmanager er flaksende. Der sidder en hare i græsset et sted. Jeg kan godt lide at tænke på regnbuen. Den er på hendes anden t-shirt. Nu studerer hun en boblet skulptur i haven. Jeg kan godt lide, at mit hjerte bare helt vildt gnistrende. I krattet leger hyldeblomster tit kniblinger. Snart vender hendes krop sig til en seng i et værelse. Mange har spist fisk her til aften. Jeg kan lide duften af græs og citronerne. Peber er noget, der er dampet væk. Rapsmarker er gule på en træagtig måde. Nu genkender hun noget. Der er 38 steder i min verden i dag. Jeg kan godt lide, at de sidder under et træ. Skyggen kærtegner deres ansigter. Den forstår sig på deres ryghvirvler. Den nænsomhed er virkelig, jeg kan se det. Jeg kan lide, at de glemmer at tænke på den. De tager imod nogens tid. Jeg kan godt lide, at jeg lige nu kan se sommerfuglene. Pollenstøvet. De kigger på det. Solsikkerne. Nogens blomster står i græsset. Jeg ryster lidt. Jeg kan lide, at de er sammen toneleje, når de griner. De ankommer rislende i hinanden. Det blæser en smule. Deres øjne ligner havet. Skumsprøjt og stjernestøv er i noget sand. Blodbøen er vægtløs på en elefantagtig måde. I nat er et sted under månen. Skyggerne lyser. De rejser sig, de er i solen. Jeg giver dem ingenting. Egebladene. Jeg kan godt lide, at de ikke slipper hinandens hænder.
nogle kvinder i verden, der er glasklare og vindstille. Jeg siger det bare. Hyldeblomsterne. Lyset går igennem mange af roserne. Der er syn, der bare er helt vildt stormende. Når som helst ligger vi to i nogens hænder. Glimtende. Kniplingerne. Der er nogle kvinder i verden, der er ulede. Jeg kan sidde på en bænk i et område. Der er nogen, der leger rovfugle. De er alle sammen udklædte. Æbleskin kan være mat og blinkende. Jeg kan godt lide, at det er nemt at se igennem tingene. Når jeg er sammen med dig, er noget en hånd omkring alting. Happiness belongs to someone else. Something here is like a deck chair. Someone here likes cheap cigarettes. The packs are ugly in a discouraging way. I need to love many things. Many people are home here. I'm a gust of wind in the world. I like something so happy it glows. I like the little spiders. There are little translucent pebbles in the world. They are black as coal in a weightless way. Something is white as chalk and brightly gilded. There are fish eyes and grass. The swallows like the slush. I've seen it. Many different things are happening at the same time. I just know it. Love is like an utter. Happiness exists for no reason. In many things, I like the sudden gust of wind. Nothing is the water. A gust of something blows somewhere else. I can be afraid of the Atlantic Ocean. Some places I can be afraid. Her står nogle forladte bygninger. De hedder festlokalerne. Jeg mener det virkelig. Der er ingen, der siger det. De står bare der og er lidt stirrende. Jeg ved ikke rigtigt. Der findes tyngdepunkter i kroppen. Man kan drøne ind i dem som et barn. Uglerne. Jeg kan lide, at hun er bange på en frygtløs måde. Det kuglede ved hende. Det flade landskab her slipper mig allerede. Det gør mig urolig, når jeg forsøger at holde fast på noget. I morgen er jeg et helt andet sted. Jeg er ikke længere her i tingene. Det er den uro. Markerne er en skærm af en anden. De venter på ham. Det er en, der snart skal ankomme. Det er en, der hedder Lars. Han er mest en anden end mig. Noget her samler sig. Det afsondrer mig. Noget skyder med ryggen. Mest er det blikstille. Et lille overtryk i øjnene. Hvis jeg kan ankomme til hovedbanegården, hvis jeg kan bære mig selv ned ad Istegade, hvis jeg kan få kufferten op på 5. sal. I morgen er en dag, der hedder Pikes. Bare i dag vil der være en skjult skønhed i tingene. Det er København om morgenen. Eftermiddagen. Jeg håber, at der er nogen, der håber det. Der kan finde sidetal, der er manglende, som fra andre sammenhænge. Noget flyder i intet. Der findes en tryghed i at se, at bladene er grønnere. Jeg mener i virkeligheden. Jeg håber, jeg i dag vil se fuglene. Menneskene har meget forskelligt tøj på. Jeg har engang set et træ med et hjerte. Jeg kan se det meget, jeg siger det. Jeg kan ikke se det et problem. Jeg kan ikke se det et forkert perspektiv. Der findes nogle negativer, og jeg har set dem. Alting er nogets fotografier. Smukkere end det, og du ved det. Jeg kan ikke forstå, at det føles værdigt ikke at passe på sig selv. Der findes noget, der kommer før tingene. Jeg håber det. Regnvåde tage kan spejle en del. To gange om dagen går dine hænder ud af verden.
sidder på en trappesten. Alt er en kant af verden. Skovbrynet. Et stankelben svirter nær et øje. Det lyser på det. Elpæren summer, det er natsværmerne. De kysser den. De elsker hinanden. Rød spiller lyser, og jeg ved det. Jeg siger, jeg er fynsk på en generel måde. Du siger, at det ikke er mindre end et eller andet andet. Jeg ved det bare. Der er ikke for mange gader i Tokyo. Jeg tror, de er noget helt andet. Jeg mener det virkelig. Bjørnekloen er lygtepælene her. Lygtepælene i Tokyo er birketræer. De findes, og Netto kan være en papkasse. Nogle dage. Og så er der bare søerne. Det er at se verden gennem Bartolinsgade. Jeg savner det ikke. Det er en, der hedder Søren, der har lært mig det. Sekunderne i København er ikke som andre steder. Luften på Vesterbrogade presser mig på en åben måde. Der findes et skelet af bærende konstruktioner. Der er dage, hvor man kan se røntgenbilleder. Jeg elsker de fleste af gaderne. Melankoli og tryghed af en tullinget gård. To ben spjætter i natten. Sekunderne er regndråber. En mand danser svævende ned af alle sidegader. Altid allerede. Jeg tror, at alle sandheder er lidt kajtede. Jeg håber, det også skal dig forelsket. Jeg kan gå trygt gennem nætterne. Regnen er filmisk, en rytme i alting. Trafik er bare en summen i et andet øre. Jeg er ikke sikker på, du ikke drømmer nu. Græs er kærligheden i sneen. Den tænker allerede på himlen. I hyldeblomsterne. De står i en have i Matteusgaden. Nu brænder de hekse af ved søerne. Jeg ved ikke, om de mener det. Jeg kan godt lide, når himlen er hyben og bunderoser. Meget ved noget om os, jeg ved det. Det gør mig elskende at tage ofte af sølv. Guld er et sted i Valdemarsgade. De fleste mangofrugter er søde og hellige. Mælkebøtter. De fleste nætter er bare en drøm. De fleste fugle ved, hvad de skal spise. Mange ved, hvor langt de skal flyve. Du ved noget, du ikke selv ved. Dine øjne mimer de mælkede bjerge. Grænsorte. Allerede. De lyseblå himle er isbjergene. Jeg er bange for at blive væk. Det findes helt vildt. I luften er man ikke ingen. Du siger det. Man vil lande igen i det helt samme tøj. Bare i et lidt andet lys. Du ved slet ikke, hvor mange steder der ikke findes. Letheden i mørket i flyveren. Kørende. Jeg sidder dårligt i luft. Verden er et skrøbeligt pust. Jeg ved ikke, hvad der findes i virkeligheden. Lige nu er jeg lige oven over tiden. Det er over Indien. Jeg kan tro på det. Jeg ved, at Sortehavet kunne være verdens dybeste øje. Kokosnødder kan være grønne og sunde. Lige nu spiser du røde spætter på en havn. Det er ikke uvirkeligheden. En anden spiser søheste og glastråde. Jeg kan godt lide lyde i hotelværelser. Her i mørket lyser de på mig. De blinker i kabinen, tingene. Jeg ved ikke, om jeg er i himlen nu.
Taipei. Blue black mountains in a pale milky haze. I like that people live in the world. They are strange, the things that are normal. Something is here, I watch it happen. Cyklens mand har stråhat og åben hvid skjorte på. I mig er alt flagrende tid et øjeblik roligt. Et hjerteslag er pludselig hjemme. Nanning Street er åbenbart et sted i mig. Et mellemrum mellem to af mine ribben. Han bærer sin alder på en asiatisk måde. Magnolia og mangofrugter. Morgentrafik er et sprogløst kaos. På Sydfyn er egetræerne evigheden. Paraplyerne. Han er det. Gråspurvene. Kniplingerne. Behårede palmer er sirligt flæsede. Guldfiskene. Patinaen er overvældende russisk i det. Nunchang-templet. Se det. Jeg håber, der er noget navnløst at finde overalt. Jeg savner dig på en umulig måde. Bevægelse betyder bare at glemme at længes. Jeg spiste en søhest i drømme i nat. Jeg ser rødspætter. Rødderne vokser over jorden. Sandormene. De er kildevæld af støv fra en helt anden verden. De elsker husmuderne. Stenede. De flyder ned af grenene. Nogle har gjort sig tynde, de leger blade. Lange vimpler i vinden. Viftene. De mærker det, du gør ved B.P. Liao Street. Manga findes ikke længere. Der står egne maskope på en af de bærende vægge. I verden over de elskende. Jeg fotograferer dem ikke. Blitzen er formiddagssolen. Sommerfuglene er sorte og svaler. Et andet sted er springvandene gobler. Julivarmen er en dræbersnegl. Det er ikke noget, jeg bare siger. Den er beskidt og slimet i virkeligheden. Slet ikke. Jeg er åbenbart ikke en anden. Jeg elsker dig. Søhesten leger blind i et 12-kantet akvarium. Den er det. Alt er svedigt. Jeg kan ikke få luft på en rolig måde. Jetlag er ultimativt. Det fortsætter, jeg elsker det. Jeg er pissefuld. Jeg vil ønske, jeg kunne være i København, som jeg er i resten af verden. Jeg kan se bjergenes trone. Den hviler et ansigt over morgentrafikken. En nakke. En ældre dame går rundt med et stativ på overkroppen. Den er hendes. Hun er gammel. Hun er ikke en kone endnu. Det er skoene, der er det plastiske her. Jeg elsker det. Bjergene. Ansigtet er horisontlinjen. Kaostrafikken er scooterbander. En hjelm her er klædt ud som et jordbær. Den forstår det heller ikke. Det røde og det gule blander sig hektisk. Det fortsætter, det flytter sig og blinker. Jeg er dehydreret. Jeg vil gerne sige døsigt rasende. Jeg kan ikke. Hunden er hundet her. Uforklædte.